3, 2, 1. Hej, mit navn er Sonny Kagara. Jeg er tryllekunstner, tricktyv og tankelæser. Og ligesom alle andre forretninger, så er det vigtigt, at min virksomhed er on fire. Før var jeg hos et godt bureau. Nu er jeg heldigvis landet hos et bureau, der er endnu bedre. De har simpelthen fordoblet mine leads, så tallene taler for sig selv. Og det er ikke bare volumen, der er blevet større, det er altså kvaliteten af leadsene, der er blevet endnu bedre. Og det betyder altså en stor vækst for min forretning. Det fede ved at samarbejde med Identify er, at de er super kreative, og de har evnen til at forstå min niche, som godt kan være en smule komplekst. Og i samarbejde, der formår vi altid at få brikkerne til at falde på plads. Vi er ikke tryllekunstnere, men derimod marketingeksperter. Alle medarbejdere har minimum 6 års erfaring. Vi er certificeret, og så er vi Google-partner. Og det er din virksomheds sikring for, at du får et samarbejde med et marketingbureau, som er kompetent og som også skaber resultater for dig. Mit samarbejde med Identify føles bare rigtigt. Det føles faktisk fortryllende.